Det her med at kunne håndtere sine børns skænderier, uden at man selv bliver overvældet over det. Det kan være rigtig svært ikke at skulle ind og fikse de her problemer her, hvad der opstår. Men samtidig, det her med at give sine børn nogle gode vaner, det her med at arbejde med sine børn, men man behøver ikke altid skal ind og være mægler mellem de her skænderier her. Det er okay, at man trækker sig. Jeg synes, noget af det sværeste, det har været det her med at have følelsen af, at jeg sætter mig på mine hænder. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke er involverende i mine børns konflikter, men simpelthen den her følelse af, at jeg føler ikke, at jeg gør noget. Men det gør jeg. Det her med at give sine børn nogle redskaber, som de kan bruge, når de kommer andre steder hen. Det her med at være involverende på den måde, sige til sine børn, I er nødt til at spørge om voksenhjælp, når der er I når herud. Og simpelthen indøve de her strategier her over for dine børn, sådan så du ikke hele tiden behøves at skal være mægler og hele tiden have et øre på, nej, er vi nu ved at være derhen af, nu skal jeg ind og blande mig, nu skal jeg ind og have fundet ud af, hvad det er, der går galt. Men også mentalmæssigt at sidde og lytte og hele tiden have et øre på sine børn. Hvem er det, der starter konflikten? Hvad er det, konflikten den startede med? Hvordan skal jeg sætte ind med noget hjælp? Fordi det er sådan set fuldstændig underordnet. Vi skal ikke ind og fikse de her skænderier her. Vi skal ikke ind og fikse de her følelser her. For selvfølgelig bliver begge børn ked af, at der er skænderier. De bliver ked af, at der er de her konflikter her. For uanset hvem der har startet det, uanset hvad konflikten den har handlet om, så går begge børn derfra med hver deres følelse. Den ene kan være rigtig vred, fordi at det måske ikke lige gik, som den person havde ønsket. Den anden kan være rigtig ked af det, fordi at den følte måske, at der var nogle ting, der gik ud over den person. Så uanset hvad konflikten har handlet om, uanset hvad problemet har været, hele omdrejningspunktet, jamen så er det sådan set fuldstændig underordnet. Det er ikke noget, vi behøver at bruge vores energi og vores ressourcer på, fordi vi skal bare være der, vi skal være der og gribe, når det er. Og så skal vi ind og arbejde med at give vores børn nogle gode, sunde vaner, som de kan tage med, når de er hen i skolen. Så de ved, at de kan komme, når der er konflikter. Så de ved, at de skal spørge om voksenhjælp, hvis tingene det begynder at gå over gevind. Så de lærer det hjemmefra. Fordi det her med, når vores børn kommer hjem og fortæller, at jeg blev slået af den og den person her. Nå, jamen spurgte du en voksen om hjælp? Jamen det gjorde jeg, og det kan også lige så vel være. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Men hvis de ikke har været vant til at bruge den her voksenhjælp her derhjemmefra, hvis de ikke har været vant til at søge voksne, og hvis de ikke bliver opfordret for det derhjemmefra, så kan det være rigtig svært, at de lige pludselig skal til at lukke nogle fremmede voksne ind i de her konflikter her. Så det her med at, hvad kan man sige, tage lidt det her store billede her på, jamen, hvordan vil jeg gerne have, at mine børn de skal være ude blandt andre? Hvad er det for nogle ting, vi skal arbejde målrettet med herhjemme, for at det kan lykkes, så mine børn de bliver i stand til at spørge om hjælpen over for fuldstændig fremmede mennesker? Det er nogle af de ting, som er spændende at komme ind og arbejde med, og det er noget af det, som kan kræve noget energi. Men det her med, at vi skal passe på, at vi ikke altid bliver overvældet, når vores børn de skændes. Selvfølgelig kan de råbe højt, og der kan blive slynget alverdens gloser ud fra begge børn af. Men der er jo ikke nogen, der siger, at du behøves og skal være en del af det hele. Selvfølgelig skal vi ind og male en gang imellem, når tingene det går helt over gevind, eller er tæt på at gå over gevind, så vi kan være forebyggende. Men det er ikke ens betydning med, at vi er nødt til at være der hele tiden. Det er heller ikke ens betydning med, at vi ikke er nødt til også at skal være der for vores børn, for selvfølgelig skal vi det. Men der kan være forskellige måder, vi er der for vores børn. Den her følelse her, at vi føler, at vi sætter os oven på vores hænder, og vi faktisk ikke gør noget, jamen der gør vi meget mere, end hvad man egentlig lige skulle mene. Fordi vi lærer vores børn at være selvstændige. Vi lærer dem, at de skal komme og bede om hjælp. Og vi lærer dem at være i de her konflikter her. Fordi vi kan ikke leve et liv, uden at der er nogle konflikter. Vi kan ikke leve vores liv, uden at der kan ske nogle konfrontationer på arbejdspladser, i skole, eller hvor det nu er. Men det er da mega fedt at vide som forældre. Jeg har faktisk lært mit barn nogle mega gode strategier til, hvordan det er at være i de her situationer her. Jeg ved, at mit barn godt kan finde ud af at være i de her situationer hensigtsmæssigt, fordi det er noget af det, vi har øvet herhjemme. Jeg har ikke hele tiden skulle ind og fikse alle de her ting her, fordi det skal vi ikke som forældre. Der er ingen grund til, at vi skal ind og fikse alt det her, fordi så gør vi vores børn en bjørnetjeneste. Vi er nødt til også at have de her briller her på, at vi skal lære vores børn at blive selvstændige. Ikke at vi skal fortsætte, at vi skal presse på med, at nu skal de bare kunne alt sammen selv, men lige så stille begynde at øve dem i at kunne være i de her situationer her, og
Giv dem nogle konkrete redskaber og værktøjer. Det hjælper også dig som forælder til, at du ikke bliver så overvældet over at være i det her, fordi det er okay, at du ligesom tager, hvad kan man sige, skyklapperne lidt på, at du behøver ikke at være fuldt ud involveret i de her ting her. Fordi du ved, at du er ved at lære dine børn nogle rigtig sunde strategier til at kunne være i det her, til at spørge om voksenhjælp, men også til at forsøge at løse de her konflikter her selv på en god måde. Hvis du så kan se, nu er det simpelthen ved at gå over gevind, jamen så er det okay, man bryder ind. Men det er lidt det her med også, når dit barn, jeg tænker, at alle forældre, de kender den her med mor, eller far, hele tiden. Kan du ikke lige komme og hjælpe mig med det her? Kan du ikke lige hjælpe mig med det her? Og der kan vi godt nogle gange være tilbøjelige. Jo, det kan du tro. I stedet for, at vi hjælper med hele processen, i stedet for, at vi overtager meget af det her, så er det også vigtigt, at vi nogle gange er lidt kritiske overfor, jo, det kan du tro. Hvad har du brug for hjælp til? Sådan så, at vi hjælper barnet med at blive mere konkret på, hvad er det helt præcis, barnet har brug for hjælp til. For det kan være en lille bitte ting i det her. Hvis dit barn nu sidder og tegner, så kan det være en lille del i det her med at sidde og tegne, at lort på tusen, den sidder simpelthen så godt fast, så barnet kan bare ikke få den af. Det kan være det eneste barn faktisk har behov for hjælp med. Men nogle gange, så kan vi som voksne, så kan vi godt komme til at overtage lidt for mange ting for barnet, når det er, de spørger om hjælp. Og så, når vores børn de så er i børnehave, i skole, eller hvad de nu engang går i, så er barnet ikke altid super skarp til at stille ind på, hvad er det for nogle udfordringer, hvad er det for nogle behov, hvad er det, jeg har brug for hjælp til. Fordi det har barnet ikke altid lært, fordi mor og far kommer nogle gange til at overtage lidt for meget. Og vi gør det jo ikke i en ond mening, vi gør det jo i den bedste henseende, at vi er inde og hjælper vores børn. Men nogle gange så er det faktisk okay, at vi trækker os lidt, selvom at det kan give den her følelse af, at jeg føler ikke, at jeg gør noget. Men du gør faktisk meget mere for dit barn, ved nogle gange at lade vente lidt på sig. Ved at have den her følelse af, at jeg sætter mig lige på hænderne, så kan det godt være, at jeg ikke føler, at jeg gør noget som helst. Men du har taget en bevidst handling om, at du er til stede, du er der for at hjælpe, du er der for at støtte, men du arbejder også målrettet med at lære dit barn at give udtryk for sine behov, og lære at finde de her behov her. Sådan så du ved, at når dit barn kommer andre steder hen, jamen så kan dit barn godt finde ud af at sige, hvad er det, jeg har behov for hjælp til, i stedet for, at det skal være afhængigt af de andre voksne, der er omkring, der skal lave den her gætteleg her med, hvad er det præcis barn har behov for hjælp til. Så det her med, hvordan du kan undgå at blive overvældet, når dine børn de skændes, det kan der være rigtig, rigtig mange bud på, hvordan man kan være. Det kommer helt an på, hvad det er for nogle strategier, I vælger at arbejde med derhjemme, og helt an på, hvad det er for nogle skænderier, dine børn har. Jeg har tidligere lavet en video om det her med, når børn de skændes, og der er konflikter mellem søskende, så kan det ofte være fordi, at den ene af dem keder sig, og har det her brændende ønske her om at lege med den anden, og det gider den anden ikke, og det kan give grundlag til konflikter. Jeg kan huske, min datter, hun sagde engang, når jeg keder mig, så driller jeg min søster. Og det kan jeg også godt se rigtig mange gange, når hun keder sig, jamen så er det, hun vælger at gå hen og gøre, fordi hun får den her reaktion fra sin søster. Hun ved udmærket godt, at hendes søster ikke gider lege med hende, men hun kan da så tvinge hende lidt til, om ikke andet, at give hende en reaktion, eller måske lige jagte hende lidt, eller gøre et eller andet. Og det kan hun godt få til at være en lille leg. Den er måske ikke så sjov at være i for lang tid ad gangen. Men om ikke andet, så kan hun frembringe den her reaktion hos den anden. Og så kan hun da lige være i den her lille leg her, hvor hun kan skynde sig at løbe væk fra hendes søster af, søge hen i Helle, lige vende tilbage, den er klar igen, og så fortsætte den her leg her, hun selv har fundet på, selvom hendes søster, hun ikke helt er bevidst om det. Det er en af de ting, hvad der også kan være med konflikter hjemme blandt søskende. Men det er vigtigt også at finde ud af, hvad det er for nogle ting, fordi når det er, at vi bliver overvældet af vores børn, de skændes, jamen så kan det både være det her lydniveau her. Der kan være mange ting, vi kan gå ind og gøre for simpelthen at dæmpe det her. Hvis vores børn de er helt henne, jamen, så tag noget musik i ørerne, eller søg lidt væk, sådan så du ikke behøver at være lige i øjet af de her diskussioner her. Det er også okay at sige til sine børn, det er okay, I er uenige, men kan I ikke godt lige dæmpe jer bare en lille bitte smule, så vi alle sammen kan holde ud og være herinde. Og det er børnene faktisk rigtig gode til os at omsætte, når vi stiller de krav til vores børn. Og ellers så kan det også være, når vi bliver overvældet, så er det, at vi har den her med, vi skal hen og fikse det, vi skal være i det, vi skal hjælpe vores børn,
Vi skal ind og male, og det kræver utrolig meget mental energi for os at være i. Vi har også haft en lang dag på arbejdet. Det har vores børn også. Vi er i den her ulveteam her, hvor vores børn, de har simpelthen ikke mere energi. De har ikke flere ressourcer at tage af. Det har vi nødvendigvis heller ikke at gøre. Og så er det, bølgerne nogle gange godt kan gå højt. Så det her med os, og det er okay at trække sig. Det er ikke ens betydning med, at du ikke er der for dine børn. Det er ikke ens betydning med, at du ikke hjælper dine børn. For du kan hjælpe dine børn på rigtig mange andre måder. Det er bare vigtigt, at du arbejder målrettet med det. Det er vigtigt, at du får lavet de her strategier her, men også kan se det store billede i, hvad er det rent faktisk, at vi vælger at gå ind og arbejde med. Hvad er det for en tilgang, vi har til det? Og så er de enige om det i familien. Så tænker jeg også, at de her skænderier her, hvad I oplever omkring jeres børn, så er det ikke noget, der fylder på samme måde mere, fordi de dræner ikke dig for energi. De dræner ikke dig for den her mentale energi her, som du faktisk har brugt på arbejdet. Men den giver dig muligheden for, at du faktisk kan få opbygget noget nyt, når du kommer hjem. Tak fordi du så med her i dag.